Her ser vi altertavlen i Hyllested Kirke. Den er fra, vi ved helt nøjagtigt, den er fra 1751. Den er lavet af en kendt, eller på det tidspunkt meget kendt kirkemaler, der hedder Mogens Christian Thrane. Både udsmykningen og selve billedet er af Mogens Christian Thrane. Men som vi ser altertavlen i dag, har den ikke set ud i alle de år, jeg har været præst her. De første cirka 10 år, der var der et helt andet billede, som er betydeligt nyere. Det er fra 1910 af en, der hedder Skov. Og derfor undrede det mig meget, da jeg stod foran alteret i de første år, jeg var præst, at inskriptionen fra 1700-tallet taler om nadveren, mens alterbilledet viser et billede af Jesus, der velsigner de små børn, altså om dåben. I 1992, der kom det gamle alterbillede så tilbage til kirken her. Det havde i mange år været på Nationalmuseet, men var aldrig blevet restaureret. Det kom så tilbage her, restaureret og konserveret, og det blev så genindsat i tror det var omkring påske 1992, således at selve altertavlen med de marmorerede pilastre og selve billedet, hvor Jesus indstifter nadveren skal torsdag aften, hvor de blev, man kan næsten kalde det en familiesammenføring. Her ser vi billedet af, altså det nye alterbillede af H.H. Skov, tror jeg han hedder. Og det har jo den historie, at det kom ind som en erstatning for det oprindelige alterbillede, fordi det var meget medtaget, og det skulle restaureres for rigtig mange penge. Og på det tidspunkt, da restaureringen skulle foregå, der var det ejeren af herregården Rugård, som stod for at skulle afholde udgifterne til restaureringen her i kirken. Og han fandt ud af, at det var betydeligt billigere at få et nyt altermaleri, frem for at få det gamle restaureret. Og derfor fik han så det her billede af Jesus, der velsigner de små børn. Og det har altså siddet i altertavlen indtil 1992, hvor så det gamle alterbillede kom tilbage. Og det er jo sådan set en meget sjov historie, fordi det gamle alterbillede, det er jo indstiftelsen af nadveren, et af vores sakramenter, og det andet billede, der så sad der fra omkring 1920 og så til 1992, det er så dåben, som jo er vores andet sakramente.